reapply the poison And in we are it. getting a break timer. Maybe we can bring back the Tells camera. That's a Boston Jeg ved ikke. lore, a little bit of Boston lore right there. Actually, that break timer. Interesting enough. Interestingly Okay, enough, det er et ret stort Altså, hvad... Det er et ret stort pul, det her. Respekt, du. Jeg Jeg lægger er mig waytunder. fri for Jeg er mig. waytunder her. Jeg er waytunder. I er alle sammen på mig. Lasse, du... Jeg kommer og tager dem. Jeg er bare lige Lasse, det her... Jeg er fri. Pas på, Promol. Pas på, ud. Jeg er på det, jeg er på det, jeg er på det. Få den ikke på fint til her. Jeg er på dig. Jeg kan ikke heal dig. Jeg har blinded Necro. you're trying to save as much room as possible. Godt heal, godt heal. Okay, Your ja. area done in the phase one with the very first hot mesh you're putting out. Yeah. So they've changed the cadence. Jeg har den ene af dem her på. They're starting off with dropping hot mesh as the first mechanic, having those fire pools available for every frost Amen. set that comes in. Tårn Jeg der starter. er Jeg starter. Hanging around for like a minute, give or take. Ud af poison, ud af poison. Yeah, so you're not sliding around. Jeg har en på mig. Jeg kommer. Jeg er på høj. Sorry guys. Amen. Helvede. Godt teamwork derimod. Fandme godt der. Åh. Ja. Det er virkelig, det er godt spillet. Det er godt håndteret.